Hej alle sammen, og velkommen tilbage til Team Vikings. Det er et par dage siden, jeg lavede en video sidst, og det kom jeg egentlig til at tænke på i går, da der var Pokécon. Så jeg tænkte, at jeg ville lave en lynhurtig video, bare lige for at sige, at jeg laver stadig videoer. Jeg tager lige ned i tasken her. Jeg har sådan en her. Åh, den er vild. Og der var den. Meget flær lige der, men jeg håber, den giver mening. Og sådan der. Jeg har sådan en her. Og det er garanteret spejlvendt og alt muligt, men jeg håber, det går. Men jeg var til Pokécon i går, og det var rart at møde nogle af alle de gamle legekammerater, eller hvad man skal kalde det. Og den her, der er lidt med kameraet. Det er ikke det bedste kamera, der er på den her telefon. Og så er der selvfølgelig IQ. Ice Q, ikke IQ. IQ var der i går. Spørg Kasper var der, Wagner og Jens fra Pokémons, alt muligt fede, både YouTuber og samler, ja, alt muligt. Jeg var så heldig, at jeg købte bare to hurtige boosterpakker i forhold til Celebration, som jo kom ud samtidig med i går, forgårs, hjemkring. Der købte jeg bare lige hurtigt to pakker, og ud af de to pakker, der trækker jeg første gang en, jeg tror det var en Flying Pikachu eller en Surfing Pikachu, jeg nåede ikke at se den så længe. VMAX, full art, stor, lækker, flot kort. Og så trak jeg guldkortet med Mew på de to pakker, jeg havde købt helt tilfældigt, og dem sendte jeg straks afsted til grading, fordi jeg tænkte, hvorfor ikke, det skal grades. Og så derudover, så trak jeg... Så hentede jeg min andre graded kort hos min, altså ham, jeg havde sendt med over. Så det tog vi med det samme. Men en hyggelig dag, og det fik mig til at tænke på, det var egentlig lang tid siden, jeg havde lavet en video. Og så fik jeg lyst til at lave en video. Fik jeg lyst til at åbne pakker i hvert fald. Jeg har jo holdt en lille pause. Så jeg kan lige få den der kode der. Hvis jeg kan få det til at fungere. Kan I se koden? Eller så kan I scanne den. Der måske. Jeg ved ikke, der er ret meget lys her i øjeblikket. Så tager vi lige at køre 4 foran. En Dark Energy. En Nuzleaf. En... Kan I overhovedet se de her kort? En Spirit Mask. En... Lillipop. Emolga. Ej, jeg kan ikke rigtig finde ud af, om I kan se dem. Vi håber. Jeg ved ikke, hvorfor. Tentacool. Punkapoo. Punkapoo. Bagon. En... Regidrago. Jeg tror faktisk, I kan kende den Regidrago. Hvad er det for en udvikling? Den basic. Den kender jeg slet ikke. Den tror jeg ikke, jeg har set før. Og en Eldegoss Reverse, eller ej, Holo. Den får lige sådan en lomme. Jeg prøver lige at puske kameraet lidt op og se, om jeg ikke kan få det til at være lidt skarpere. Og ja, det hjalp både. Evolving Skies. Fortsætter vi med. En Evolving Skies træpak. Og koden skal jeg også lige have. Der, værsgo. Grøn energi. Crystal Cave. Ikke så nemt at gøre i bilen, det er faktisk. Jeg tror, der er for skarpt lys. Solen er simpelthen for voldsom i dag. En Toycatcher. En Raihan. En Emolga. En Wubat. En sådan en der. Og nu gør det da helt amok. En Freebass.
Hvad er vi der? Hippopotamus. Den der. Og en taloflame. Det er lang tid siden, jeg føler ikke rigtig, at jeg er i form til det. Jeg er heller ikke så meget inde i de nye sæt, fordi jeg ikke har lavet så mange videoer på det seneste. Så mange af de her subsets, der er til Sun and Moon, de er gået mig lidt forbi. Nej, Sun and Moon, vi snakker om. Sword and Shield selvfølgelig. Endnu en grøn energi. Vi ser, om jeg kan gøre det sådan her. Hvad har vi der? Det ved jeg ikke. Jeg går bare lige hurtigt igennem. Ice Cube. Ah, en god Psyduck. En Eevee. En Cutiefly. En Pikachu. Og hvad den hedder? Den hedder Applin. Så har vi en Ice Cube Reverse Holo og en... Wow, nice. Og det var sådan en Lads Pack Magic. En Umbreon V. Ikke dårligt. Der går folk rundt omkring og tænker, at jeg er tosset. Lige slået. Men nu skal I høre. Som sagt var vi til Pokécon i går og snakkede lidt med de forskellige folk derinde. Og blev spurgt om jeg var stoppet helt, og så tænkte jeg, at det skal være løgn. Det skal folk ikke rende rundt og tro. Jeg samler stadig. Det går ikke så stærkt, som det har gjort. Men der ryger der stadig nogle pakker. Jeg har ikke fået åbnet alle de pakker, jeg har købt. Jeg gemmer det til en større samling videoer. Men hvis I gerne vil se mere fra Team Vikings og fra min kanal, så synes jeg, I skal like den her video. Jeg synes, I skal gå ind og abonnere på kanalen. Når vi kommer op på 100 subs, så laver vi en lodtrækning om 100 kroner for de første 100 subs. Og hvis vi kan få den blive ved med at fortsætte, så laver vi en 200 gavekorts special. Ej, ikke 200 subscriber special, hvor jeg trækker lod 200 kroners gavekort. Sammen med 300, sammen med 400. Lad os få den til at køre, den her kanal. Det vil jeg rigtig gerne. Det kunne jeg godt tænke mig for op at køre. Så jeg tænker, hvis I gerne vil se, at jeg åbner de her Pokémon-kort, så giv den et like den her video. Giv den en subscribe. Og så kigger jeg på at få åbnet nogle af alle de pakker, jeg har købt. Så jeg samler stadig. Jeg er her stadig. Jeg laver stadig videoer. Det var alt, jeg havde for den her gang. Frisk for bilen. Vi snakkes ved.